Så er jeg i gang med en video. Det er sent på aftenen, og jeg har sådan prøvet at lave lidt ekstra lys ved at tænde 3 lyselille stearinlys. Og så et lille andet lys, og så sådan en skrivebordslampe, og så en hjørnelampe. Jeg fik en kommentar om, at min video nogle gange minder om sådan lidt dogmevideoer. Ligesom med sådan meget intermistisk eller sådan noget. Og nu prøver jeg så at kigge her ind i den der. Det er lidt unaturligt for mig. Nå, nok om det. Emnet er egentlig, som jeg har på hjerte, det er, at jeg gennem mit liv har sådan fået meget ros for at være sådan intelligent, sådan god i skolen og god til at forstå ting og analysere ting, god til sprog og bare sådan kvik i pæren. Og jeg tænkte før jeg blev kristen, at i hvert fald noget tid før, at man var nok lidt sådan dum, hvis man var kristen, hvis man troede på sådan noget, at man havde brug for, og at man havde brug for ligesom en krykke eller sådan noget, tænkte jeg. Og så jeg havde sådan en vis arrogance omkring folk, der var kristne. Ligesom sådan noget på dem. Og jeg troede, at det var sådan, jeg tænkte sådan, hvad er der af beviser for det? Hvorfor tro på sådan noget? Og er det ikke bare sådan, fordi dig, der er kristen, tænkte jeg, har brug for lidt trøst i livet? Og jeg troede bare, det var sådan noget middelalderligt levn. Og da jeg var i USA i 2015, jeg var i San Francisco, så stod der en mand med et skilt, sådan en reklametilbudsagtigt skilt, sådan gult, du ved godt, de der lysegule reklameskilt, eller sådan, og så står der sådan på hans skilt, Jesus Christ loves you. Og jeg tænkte bare, velkommen til USA, altså velkommen til et land, hvor folk er virkelig underlige, og gør sådan nogle underlige ting, og er sådan lidt dumme og naive på en måde, og har den her amerikansk kristne kultur, og de kan jo ikke selv gøre for det, og de er jo også opdraget i det og sådan noget. Det tænkte jeg dengang, men jeg tog et billede af ham. I dag der tænker jeg bare, at han er en helt, ham her. Jeg tænker, at han står i San Francisco med et skilt, hvor der står Jesus Christ loves you, og det stod faktisk også bag på hans jakke, Jesus Christ loves you, så det var sådan en ting, jeg kan huske, en af dem jeg mødte, eller jeg hang ud med i San Francisco, en de lokale, hun grinede også og sagde sådan, ja, han står altid der. Hun er så inder, så hun er sådan sikh-tro, eller hvad det hedder, sådan noget. Men hun synes også, altså vi grinede sådan lidt, ja, han kan jo ikke gøre for det, agtigt, eller sådan. Det var sådan en arrogance. Og det tror jeg bare, det er bare sådan, som verden er. Og jeg var jo i verden dengang, altså jeg var ikke i kødet, jeg var ikke født på ny. Og verden griner af Jesus Kristus. Jeg skal lige se, hvad jeg gør med det her. Så kom der lys. Halleluja. Det er også fordi, jeg har stearinlysene lige der. Kan man overhovedet se den? Anyways. Ja. Så det var måske sådan, jeg skulle gøre i virkeligheden. Så får jeg bare sådan lidt ondt i øjnene. Ej, det er ikke let. Det er ikke let. Okay. Dogme. Det der så står. Maybe I'm making a fool out of myself med de her kommentarer, men det er måske også okay. Man behøver at være vis for at tro på Gud. Man kan godt være fjollet og tåbe og sådan noget. Det kan man sagtens. Men der står faktisk i Paulus' første brev til Korinterne, kapitel 1, vers 18. Farvel er ordet om korset, en dårskab for dem, der fortabes, men for os, der frelses, er det Guds kraft. Den linker jeg lige. Så står der videre på vers 19, der står jo skrevet, de vises visdom ved at ødelægge, de kloges klogskab ved at tilintetgøre. Hvor er de vise henne? Hvor er de skriftkloge? Hvor denne verdens kloge hoveder? Har Gud ikke gjort verdens visdom til dårskab? For da Gud i sin visdom ikke ville, at verden skulle kende ham gennem sin egen visdom, besluttede Gud at frelse dem, som tror ved den dårskab, der prædikes om. I love it. Halleluja.
Fra vers 22 videre. For jøder kræver tegn, og grækere søger visdom, men vi prædiker Kristus som korsfæstet, en forargelse for jøder og en dårskab for hedninger. Men for dem, der er kaldet, jøder såvel som grækere, prædiker vi Kristus som Guds kraft og Guds visdom. Og det her, det er fantastisk, vers 25. For Guds dårskab er visere end mennesker, og Guds svaghed er stærkere end mennesker. For tænk på, brødre, hvordan det var med jer selv, da I blev kaldet. I var ikke mange vise i verdslig forstand, ikke mange mægtige, ikke mange fornemme. Men det som et dårskab i verden udvalgte Gud for at gøre de vise til skamme, og det som er svagt i verden udvalgte Gud for at gøre det stærkt til skamme. Og det som verden ser ned på, og som ringeagtes, det som ingenting er, udvalgte Gud for at gøre det som er noget til ingenting. For at ingen skal have noget at være stolt af over for Gud. Men ham skyldes det, Gud skyldes det altså, at I er i Kristus Jesus, som er blevet visdom for os fra Gud, både retfærdighed og helligelse og forløsning, for at den, der er stolt, skal være stolt af Herren, som der står skrevet. Det er visdom. Det er Guds visdom. Og jeg tror faktisk, at det kan være en del sådan kloge folk, som kan have svært ved at komme til Jesus, fordi de tror, de er så kloge. Jeg kan tale for mig selv. Jeg tænkte jo, jeg var ret klog. Altså, det har jeg fået at vide gennem mit liv og min skoletid. Og jeg vil sige, jeg ved også, jeg kender til en del, jeg kender til en del ting og sager og sådan noget, omkring hvad der sker og sådan. Men ja, jeg er også god til sprog, jeg er god til engelsk og bla bla bla, og hvad har vi? Til at analysere og skrive og sådan noget. Jeg har nogle gaver, der er, men det gør det ikke nødvendigvis lettere at komme til Gud, altså hvis man er lidt stolt. Jeg tror bare, at det bliver set ned på, at man, som jeg, ønsker at følge Guds ord. Altså det virker tåbeligt for folk, for eksempel, at jeg ønsker at leve efter Bibelens seksuel moral. For eksempel, jeg vil ikke have sex for ægteskabet. Nej, det kommer ikke til at ske. Har jeg haft det før? Ja. Vel rigeligt. Men det kommer ikke til at ske igen, altså før jeg bliver frelst. Men altså, det virker bare tåbeligt for folk, altså, at ligesom skal hellere bare frigøre sig selv og være fri. Og så tror folk så, at det er frihed bare at være sådan helt tøjlesløs og grænseløs. Men Gud har en visdom i sit ord, hvor han beskriver det design, det vi designer til. Og det kan nok være så svært på en eller anden måde at forstå det, fordi vi jo er faldne mennesker. Vi har været i oprør mod Gud siden syndefaldet, siden Adam og Eva faldt. Så det er sådan en kamp om vores sjæl mellem Satan og Gud, hvor Gud sådan inviterer os til fællesskab med ham selv via tro på Jesus Kristus, men hvor Satan tilbyder alle mulige desert mirages, alle mulige, fatamorganaer og ting, der virker spændende og gode og kloge og sjove og nydelsesfulde og så videre. Så det er meget interessant, hvad der egentlig foregår rent åndeligt, for det står jo også i Efeserbrevet 6, at om Guds fulde rustning, at de for os står kampen ikke mod kød og blod, men mod det er en åndelig kamp. Det er det, der er pointen. Der står ydermere i 2. Korintherbrev, kapitel 4, vers 3. Jeg linker de her ting i beskrivelsen. Og er vort evangelium tilhyllet, er det kun tilhyllet for dem, der fortabes. For dem, der ikke tror, deres tanker har denne verdens Gud blindet, så de ikke ser lyset, der stråler fra evangeliet om Kristi herlighed. Kristus, som er Guds billede. For vi prædiker ikke os selv, men Jesus Kristus som Herren, og os selv som jeres tjenere for Jesus skyld. Til Gud, der sagde, at mørke skal lys skinne frem. Han har ladet det skinne i vores hjerter til oplysning og til kundskab om Guds herlighed på Jesu Kristi ansigt. Det kan godt være, det lyder tåbeligt, hvis det er første gang, du hører det her. Det kan også være, det lyder tåbeligt ellers. Jeg tror, at der er så mange lag i Gud, så det kan være svært at begribe dybden, fordi Guds visdom er større end vores visdom. Verdens visdom er
nada. Den er ikke noget. Jeg virkelig kaster ud i meget søgen efter verdens visdom, og der er ikke noget at komme efter der. Det er tomhed. Bare nogle forskellige udgaver af tomhed. Så der står jo også i Kolossenserbrevet, kapitel 2, vers 8, apropos det her. Se til, at ingen fanger jer med filosofi og tom bedrag, der bygger på menneskers overlevering, på verdensmagter og ikke på Kristus. Så det synes jeg jo sådan set er meget interessant. Jeg linker også det her. Altså at verdensmagter, det ja, og filosofi er tomt bedrag. Det bygger på menneskers overleveringer på verdensmagt, og det er profound, som man siger på engelsk. Ja, og det er virkelig det er noget der, for jeg har været så bange for et eller andet sted gennem mit liv. Altså, jeg vil gerne være sådan, blive set som klog, for det var rart at få ros for. Vi kan jo godt lide at få ros os mennesker. Ja, det er ikke virkelig en fed skjort, jeg har i øvrigt. Det synes jeg. Nå, den nye. Men altså, jeg lige lyttet til Whitney Webb i samtale med James Corbett, det kan jeg også lige linke. Og de to, de er virkelig kloge. Altså, de fortæller mig om, hvad der sker i verden. Transhumanisme og eugenik og sprøjte / genterapi agenda. Kaldet vacciner og sådan noget. Og det er jo også spændende at høre på, og så videre, og så videre. Men al den viden der, det er ikke noget i vejen med at sætte sig ind i tingene, tænker jeg ikke. Men lige meget hvad, så det frelser ikke. Altså gnosticisme, det er jo sådan noget med, at man ligesom tror, at viden frelser en. Men det er altså kun en, der frelser, det er Jesus Kristus, som står skrevet i Johannes evangeliet 3:16. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal være tabt, hvis man har evigt liv. Så det gør hverken frelse til, hvor klog eller hvor dum du er, hvor høj din IQ er. I sidste ende, så handler det bare om, står dit navn indskrevet i livets bog, vi har tro på Jesus Kristus, som Guds søn og frelser, og du er født på ny, eller er du ikke. Så kan du vide nok så meget om alle mulige kloge ting, kloge i verdensforstand, og ting, som holdes skjult. Det er jo meget det, som Whitney Webb og James Corbett kigger på, og de er faktisk begge to blevet fjernet fra den her betalingskanal Patreon, fordi de ligesom siger ting, som systemet ikke kan lide. Men nok for mig, det var sådan lidt en spontan video, og jeg var så glad. Altså jeg føler virkelig, det var skønt at leve i tro, og leve i ånden, og at Gud mere og mere viser sig for mig, hvem han er. Fordi jeg troede før, jeg skulle regne alting ud selv og være så klog og alt det der. Men det var bare dårskab og tomhed. Rigtig meget af det. Så det handler bare om altså at tro på Gud. Og det står jo også i ordsprogenes bog. Kapitel 1. Eller hvad står det? Jo, kapitel 1, vers 7. At frygte Herren er begyndelsen til kundskab. De dumme ringeagter visdom og belæring. Så det er faktisk ved Gud at sand visdom er. Jeg linker det også lige. Og frygte, det er jo sådan Guds frygt, ærefrygt. Altså ærefrygt for skaberen. At man ligesom har en vis respekt over, at man ikke bare disser Gud, eller hvad man nu skal sige, vanærer Gud. Så det var det for mit lille kammer med levende lys, og så vil jeg også lige sige, den her bog, Golgata-vejen, eller Calvary Road af Roy Hession, det er en ganske god lille bog. Jeg kan lige linke, hvordan man kan få den gratis på engelsk. Og det handler om helliggørelse, og hvordan det bare er om at komme fra Gud, og bare med et sønderbrudt hjerte, og bare sige, Gud hjælp mig, fyld mig op med Helligånden, lad mig leve gennem dig, og så vil Gud være der, og så vil Guds nærvær og visdom bare hjælpe en. Så
Jeg er helt vild med det. Jeg er så glad, fordi Gud har benådet mig, en synder, og vist mig barmhjertighed og taget mig ud af mine intellektuelle stolthed og søgen selv og alt det der søgen verdens tomhed og dårskab dybest set. Så det er ikke småting Gud kan. Så halleluja for Gud og hans søn Jesus Kristus, den eneste frelser. Sådan det. God nat, eller god dag, eller i hvert fald Gud velsigne dig.